Og så er det velkommen til Biltest med Allan og Mads. Vi skal i dag teste den nye BMW 1-serie 118D. Husk at se de andre episoder. Ja. Det ser meget fedt ud, der er faktisk tændt lys herude på det hele. I dag skal vi teste en lille bitte BMW. Den nye BMW 1. Hov, Allan, jeg fik i øvrigt noget her til dig fra kaffedamen derop. Nå. Nej, tag dem begge to, jeg spiser ikke sådan her. Her har vi den så. Den nye 1'er-serie. Så er vi ude i den nye BMW 1-serie. Altså det, sådan i... Som en... Er det golfstørrelse, vi kan kalde det her? Ja. Og det her, det er en 118 diesel med 150 hestekræfter, og det er faktisk meget sammenlignbart med folkevogns, golfs 2,0 diesel, også med 150 hestekræfter, og begge koster faktisk 355.000. Hvis det er helt rigtigt, så er golfen på 353.000. Men altså, det er sammenlignbare priser, det er sammenlignbare biler, og det er det, vi tester nu. Meget stringent og mange knapper lige umiddelbart. Som sagt, det er første gang, vi er ude i bilen. Og det er jo det, hele den her serie går ud på. Hvad er det for et indtryk, man bliver mødt med, når man bliver sat i et nyt stykke køretøj? BMW har jo samlet det hele, styresystemet i denne her. Så det vil sige, at det er ikke en touchskærm. Det hele styres herfra. Der er tre muligheder for at styre bilens dynamik, kørselsdynamik, sport, komfort og økonomisk. Altså der skulle være, i hvert fald BMW's dyder er jo køredynamik. De kan få biler til at køre godt. Her har vi samlet delene eller stumperne til at betjene de forskellige klimaanlægsmuligheder. Kulde, varme, temperaturer, aircondition, varme i sæder, tretrins reguleret eller tre trin, og så hurtige betjeningsknapper til at sætte max temperatur og blæs på, ruder i sådan situationer. Bilen er udstyret med ganske almindelige automatgear, start-stop, altså nøglefri betjening, elektrisk parkeringsbremse. Ikke følge med en Cooper. Jeg synes, bilen er rigtig pænt designet. Ja, måske eller ja. Altså selv en 1'er-serie ser fandme godt ud. Ja. Også inde hos forhandleren. Ja, og hvor golfen den er sådan lidt mere anonym, ikke? Men det er golfen er jo god til at ligne sig selv, ikke? Ja. Gang på gang på gang. Altså, hvem fanden kan se forskel på en Golf 6, og en Golf 7 og en Golf 8? BMW 1. Og den klarer det rigtig fint. Den har fået større nyre, altså en meget større front, meget mere aggressiv front. Også mere skrå vinkel på lygterne, så det er super design. Fuldstændig uden display, fordi det hele foregår der. Så har vi nogle regulære knapper. Ikke touch, men rigtige knapper, man kan mærke. Hvor man betjener radio, infotainment-systemet og volumen. Og det spiller fint. Lad os lige slukke for det. Vi kan zoome ind og ud af kortet. Og ind i de menuer, man nu vil. Så er der sådan en lille ringetone til, når man ikke har sikkerhedssel på. Så lyder det sådan. Denne her BMW 1-serie koster 355.000 med de 150 heste,
og med dieselmotoren, automatgear og Sportline udstyr, som er sådan ligesom det mellemste udstyrsniveau hos BMW. Vi var ude i en Golf med det højeste udstyrsniveau, der faktisk kostede det samme. Også med en 150 hestes dieselmotor til 353.000. Golfen er lækker, det er den, men den her, den er saftsusen også lækker. Altså, den føles lige som det skal være. Lidt ekstra, ikke? Og det er også det, jeg ser, om et her år, så kører Golf overalt. Det gør den her altså, det tror jeg. Umiddelbart er der ikke trådløs opladning. Det ved jeg er noget, man kan tilkøbe trådløs opladning. For jeg mener, det er 3.500. Og også her, ligesom i Golfen, er der altså mulighed for at justere, hvor langt sædet skal gå ud. Så hvis man er langbenet, det er Allan, så kan man forlænge selve sædefladen og komforten i forhold til sin kørestilling. Så er vi på bagsædet her i BMW 1-serie. Det virker gedint, men det virker lidt småt. Er det ikke rigtigt, Allan? Jo. Men det er jo også, når Allan har kørt med sin 1,95, næsten 2 meter, så er der sgu ikke meget plads til bagsædet. Der er jo et lys i hele bunden, selvfølgelig foran og bagved. Og der er også en dobbelt sealing, gummilisten, vi kan se her. Den er både her og herinde, og det vil sige, at den lukker dobbelt sealing, og skulle også dørens tykkelse taget i betragtning mindske noget vejstøj herinde. Kabinen virker relativt smal. Det er også den mindste BMW. Og der er nogle lidt sjove fordybninger og skillelinjer mellem forskellige typer af plastik. Eksempelvis et slags mønster i plastikken her og det andet her. Ja. Men det er ikke hårdt. Det er heller ikke sådan helt vildt eksklusivt blødt. Det er bare OK, det er som det skal være. Men så kommer vi herned. Det her stykke, som man vil unægteligt komme til at ramme nogle gange, det føles ret godt og sådan blødt. God kvalitet også her, hvor der på nogle andre mærker bliver sparet på plastikkvaliteten hernede, så er det stadig godt her på BMW'en. Handskerummet er også en del af komfort. Det er sgu polstret. Ja, men det er... Det hele er polstret hernede. Sådan blødt, dejligt, hvad fanden kan man kalde sådan noget? Jeg får lige lidt ekstra lækker. Vi har lys i handskerummet. Vi har OK plads. Ikke så mange smarte rum. Små rum til kreditkort, penge, mønter, whatever. Men det er polstret. Og det har en okay størrelse. Og der er jo simpelthen kollisionsalarm, både foran og bagvej. Fint speedometer. Elektronisk. Jeg må bare sige, at det virker altså rigtig godt, det her system BMW har, med hvordan man styrer skærmen. På bagsædet er der noget... Er der noget smart her? Et rum, der også kan fås med trådløs opladning, og der er sådan en dejlig gummibelægning hernede, så det ikke glider rundt. Men et godt rum til en mobiltelefon for eksempel. 2 USB-C opladningsmuligheder til bagsædepassagererne. Og så er der den her hårde plast her. Dellæder her. Ret lækkert med de her dellædersæder. Og et lille net. Det er der også her. Jeg synes faktisk, det er en kabine med OK plads i, taget betragtning af, at vi er i den allermindste BMW-model. Der er elektrisk. Måske der er elektrisk bagklap. Det var der ikke. Det er også noget, man kan tilkøbe som ekstraudstyr. BMW er jo kendt for alt deres ekstraudstyr. Regulært bagagerum, antal liter, det kan vi skrive lige der. Og så er der, som er blevet meget populært, at have ligesom sådan et dobbeltrum. Et flat og et
mere nede under. Så du ligesom har to sektioner. BMW 118D. Noget af en golfstræber. Til samme pris. Lige nu kan vi ikke få bilen til at køre. Jeg bemærkede ude foran, at den har virkelig en aggressiv front. Store, brede nyrer, den havde, Allan. Ligesom man kan huske det fra de store, gamle, legendariske BMW'er. Og alle de andre modeller, der er i modelserien nu. De har jo både en 1'er, en 2'er, en 3'er, en 4'er, en 5'er. Jeg gider ikke at blive ved med at tælle. Det går vist helt op til 8 eller sådan noget. Så selvom det er bare en 1'er, så har den altså en markant profil. Det må jeg sige. Vi er altså inde i en BMW 1-serie. Det er den mindste BMW. Men altså, der er faktisk okay plads her. Taget betragtning af, at jeg har kørt foran her i en god kørestilling, så sidder sædet ideelt til en på 1,85. Og så er der alligevel god plads. Det er sådan, når alle har kørt, så er der ikke så meget plads, som vi så heroppe. Okay. Sådan køredynamisk, styretøjsmæssigt, alt sådan noget. Meget, meget fint. Meget, meget fint. Nu har jeg aldrig heller kørt BMW, men den er meget mere kontent end Golfen var. Men til gengæld har den store alufælge på. Det kan måske være det, som gør, at den er også, men den kører rigtig, rigtig fint. Eller hvad er planen? Der er dobbelt udstødning. Hvis valget mellem Golf og den her, to nye biler, og noget nyudviklet, og det koster det samme, så er det sgu da klart, så tager man sgu da BMW, fordi en Golf vil køre overalt. Det havde jeg gjort. Du får fede sæder også. Det man kan sige, det er, prøv at se det der. Et lille, lille bitte LCD-skærm i forhold til Golf. Der er den altså lidt mere fremme i skoven. Thank you.